Mulighed til Bjarne Goldbæk, den er der! Godt, Bjarne Goldbæk! Jeg møder! Skal han gøre det? Slipper sted med det lige! Hold da helt op for et mål! Kan man simpelthen ikke lave smukkere end super? Ja, det er meget nemt jo. Det er over mod farmen. Hvor jeg bliver skiftet ind kvarter før tid. Vi er bagved 1-0. Thomas Roll udligner på hovedstød. Og så faktisk i overtid, så er det Rune Petersen, der sparker en lang bold ud til Todi, der hætter den videre til Zuma, får den tilbage og hætter den videre til mig. Og så får jeg en eller anden sindssyg idé om, at jeg skal sparke med mit højre ben, mens bolden er i luften, og så sejler den over et langt hjørne. Det er helt klart det bedste mål, jeg nogensinde har lavet. Så det var meget nemt, den der. Peter Møller, skal han gøre det? Peter Møller, nummer 32, som de ønsker at kalde ham herinde i parken. Stor, det der meget vel kan gå hen og blive årets mål. Og farmspillerne er utrolig skuffede, mens FC København redder æren i absolut sidste sekund på et dommedagsbrøn af Peter Møller. Banker den op i krydset fra 25 meters afstand, og viser han altså sit greberindstik, Peter Møller. Ja, den angriber, som egentlig er ligeglad med, om det er sådan et mål mod Farum, eller om det er et kludemål, som jeg lavede først. Det første mål, jeg lavede for FC København, hvor jeg bukserer den ind over stregen. Og derinde for en gratis chance, som Møller udnytter. Jeg hørte også Morten Nordstrand sige, at alle mål er smukke, og sådan har jeg det egentlig også. Det vigtigste mål, det er det, du scorer, lige meget om det er til 1-0 eller 5-0. Sådan skal en angriber tænke i min verden, at mål skal altså bare ind over stregen, så jeg er lige så glad som for mit første mål, som jeg er for mål nummer 135, jeg lavede i Superligaen. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.